Hvor optrådte Stoffer første gang i din hverdag? Det var her for noget tid siden, hvor nogle af de ældre tilbød mig. Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg synes, de var seje, at jeg følte mig presset. Får du opbragt din hjemmefra med det her? Altså, min mor er alkoholiker, og jeg henter hende tit ned på den lokale klub, hvor hun har været nede og drikke sig stiv. Og jeg får ikke lavet mine lektier for det. Hun kan ikke hjælpe mig med Hvem er noget. din far? Min far, han døde, da jeg var 9 år, og han var ligesom den, der holdt min familie hver dag sammen. Hvem er dem, som tilbyder de her stoffer? Ser du stadig dem? Ja, de er næsten som en familie for mig nu. Karls dårlige opvækst har gjort, at han har haft problemer i skolen. Da hans far døde, havde han ikke et forbillede, han kunne se op til, og som kunne hjælpe ham med lektier. Det har gjort, at han alt for tidligt har fået den ansvarlige rolle i familien. Han har svært ved at komme ud af stofmisbruget, fordi at hans venner er blevet som en familie for ham, fordi han ikke har andre at kunne støtte sig op.